Og så skal vi se, om det er muligt at hive MI-data over. Choose a MI to represent you. Hvorfor havde du den mig på dig? Matchen. Kan jeg vide, om mine andre mis har, eller emobis har, emobis? Amiibos. No me. Og det er mig. Var lige ude at hente is. Jeg tror også, jeg gerne vil have is. Nej, Jonesy, det ser ikke ud til, man kan. Fordi så vidt jeg ved, det eneste sted, man kan lave mis, det er enten inde i Miitopia, eller herinde, hvor man så også kan tilføje fra andre, men man så skal switchen være i nærheden. Altså, vi ved jo alle sammen, at den ene controller, den har kamera i sig, så man burde jo kunne lave noget med med QR-kode. Men nej, det kan man ikke. Jamen, så lad os da prøve at lave en. Hvem skal vi lave? Jeg har ingen anelse om, hvordan Hedeholm ser ud. Jeg kan i hvert fald ikke huske det. Jones siger, at vi skal lave Chichi. Chichi siger Family Guy. Princess siger Sona. Vi kan prøve at se. Vi har jo... hvis jeg går ind her. Jeg burde jo kunne finde et billede af Sona. Hvordan finder vi et godt billede af Sona?
Der må være et på... Det gør man ikke. Okay, så tager vi den fra hukommelsen. Det ligner ikke det der. Vi skal over og have... Hvilken hårstil er det, som han har? Man laver det ud fra hukommelsen. Okay, det er også det, jeg er i gang med nu. Så vi skal finde en... en hairstyle, som der råber skåne. Og den måde hjælper man på, det er, nu kigger vi dem lige igennem, og så kan I så sige side 1, 2, 3 eller 4 eller 5. Fordi 5'eren må også gerne være. Jeg tror ikke, den er på 5'eren. Det ligner ikke søvn. Side 1. Øverste række, næst sidst. Er det søvn? Og ja, vi har jo, hvis vi gør sådan her, og så siger, den der. Så vi er ude i, sådan noget, ikke? Ser det ikke mere rigtigt ud? Der er mange ting at vælge mellem. Han er ikke sorthåret. Jeg tror ikke, det bliver meget bedre end det der. Så har han et flere farver. Han er kun blive gråhåret. Er det så den der, du siger? Princess? Altså, jeg synes stadig, det skal være en mørkere version, den der, uden at det bliver den der. Men det findes ikke. Okay, så vi tager den der. Er det det, I siger? Fordi så skal han også have et ansigt. Og... Jeg tror, det er for stort. Eller... Jo, jeg tror, det er for stort. Det ser måske mere rigtigt ud. Og han har poser under øjnene. Han er ikke dobbelt hæng.
Den der. Det ser fint ud. Og sådan der. Så er vi på eyebrows. Og hvis I vil tage farven med det samme, show more. Det var den rigtige farve. Så gider jeg ikke bruge mere tid på det. Hvad har han her? Jeg kan ikke rigtig se på billedet, om det er... Sådan noget der. Så man kan det er jo næsten som at se ham. Nailed it. Det er næsten som at se ham ved siden af mig, mens jeg streamer. Det er jo helt utroligt. Øjne. Nej. Det er når han tilter. Skal han have tiltøjen? De øjne skal champ her. Nå, okay. Så hvad vil så passe godt af øjne her? Nej, okay. Skal han have glade øjne? Altså, skal det være ligesom hans puck? Fordi så er det jo sådan der, sammen med... rette øjne. Altså, det er ret så trætte øjne, synes jeg. Så hvis vi tager de her, sådan der, altså, hvis vi skal lave puck zone, så er det jo... Skal det have en? Vi skal have en med noget hvidt og lidt glad. Okay. Så hvis jeg tager denne her... Nej.
Nej. Ja, bokser hun. Jamen, fint, så. Der. Og så skal vi have sådan der. Og han skal jo selvfølgelig have sådan der. Han har ikke noget overskæg. Han får griner, når jeg ser den bot. Nej, han har kun... found an ID. Sådan der. Jeg har lyst til at sige den der. Puckzone. Puckzone. Har han fuld skæg nu? Så vi er over i det der. I grunden til, at jeg har trætte øjne. Hvad synes du så, Jonesy? Er det her en af... Det var ikke mig, der sagde, at han skulle kigge forbi. Er han en af heltene i Miitopia? En større mund. Hvilken farve er Sonas yndlingsfarve? Altså, der var jo dengang, hvor han kom på stream i før kammertrøje, så skal han ikke have noget grønt. Større farve, større facial hair. Altså, det er det, der er problemet. Den har samme farve. Læg mærke til, hvor jeg er henne lige nu. Så går jeg tilbage. Hårfarve. Samme. Så snakker du om, at Zone har aldrig været på stream i camo, tror jeg.
Er du dengang, der ikke nogen, der så ham? Han har altid sort tøj på, det har du ret i. Så hvis vi gør sådan her. Det var dengang, hvor han var usynlig. Jamen, ved du hvad? Så tager vi lige og gør sådan her. Sådan der. Så er den kopieret. Jeg ved ikke, hvorfor skæg ikke har samme farve som hår. Men her har vi vores DPS'er. Så må det være champion. Se, nu bliver det endnu sværere, fordi nu har vi ikke en emote at arbejde ud fra. Du skal vælge det mest aflange hoved, du kan. Ja, og det er enten den der eller den der. Og jeg ved ikke, hvor spids hagen skal være. Jeg tror, det skal være den her. Find VOD fra torsdag på ny fan. Er det bare twitch.tv/nclubs/vod, eller? Vod/nclub? Nej. Han er lidt firkantet i hovedet. Er vi ude i sådan en der? Ej, den er for stor. Næsten være den der. Nederste række nummer 2. Hvordan man går ind og finder VODs, mens der er en stream i gang. Så tynder i hovedet. Jeg tror ikke, jeg kan ændre på... Nej. Der er dem, I ser der. Det kan jeg desværre ikke ændre på. Trykker bare på indklop og vælger videoer. Ah, okay, jeg har fundet. Tak. Og så vælger jeg så den der. Og så går vi herover. Paus. Ja. Vi er ude i enten den der eller den der. Jeg vil sige den der.
Men han er ikke choppy. Nej, men der er kun dem her. Så skal det være den der, hvis noget. Men næsen gør jo også rigtig meget. Så hvis man tager en button nose. Hvad med nederst nummer 4? Den er bare for stor. Jeg holder mig til den her, og så hopper vi videre. Vi skal have noget... vi skal have noget hår. Og... vi er ude i... anden række 2. Så du tænker her. Og så anden række nummer 2. Jeg synes ikke, det ligner. Hvem mindre, selvfølgelig du mindre den der. Side 1. Nå. Så må det være den der. Ved du, jeg kan godt se det. Jeg kan godt se det. Den var jo dejligt nem. Jeg har han sort hår. Det er i hvert fald mørkt. Men igen, den mørkeste hårfarve, der er, som der ikke er sort, det er den der. Jeg tror, han var skattet. Ej, det er mig. Jeg tænker, at det skal være den der. Har han øjenbryn? Ja. Jeg tænker, at vi lige tager og sætter briller på. Og det er sorte briller, så vidt jeg kan se. Det er nogle meget tynde... briller han har, men de bliver ikke tyndere end det der. Han skal også have en større næse. Er vi ude i, nu nævner jeg to, er vi ude i de her nummer 1 eller dem her nummer 2 eller 3? 1 2 3.
Så tager vi næsen. Nej. Du har godt nok langt delay. Ja, det har jeg. Jeg ved ikke hvorfor. Synes heller ikke, den er så... Hvad er den der? Den er nok bedre. Hej Patrick. Tak for tak for de 46 måneder. Hold da helt om. Hvad med nederst nummer 1? Bare så du er med på, hvad der sker, Patrick. Vi er i gang med at lave champion som en Mii. Vi har allerede lavet zone. Øverst nummer 1. Og hvis vi så hopper op, og så tager de der salte øjne. Det ville være fedt at se Mies gå rundt i Skyrim, faktisk. Det ville det. Sådan der. Næsen. Den nederste nummer 3 eller 4. Nederste nummer 3 eller nummer 4. Så skal vi i hvert fald lige gøre den mindre igen. Så er det mund. Og vi har de munde, som der ses her. Oh. Vi har dem, der ses her. Måske ryk næsen et hak ned. Okay. Hermed gjort. Så vi er ude i sådan noget der.
Er det sådan, det er godt nok tæt på, eller er det sådan, at det er tæt på, men det kunne godt være bedre? Øjnene er lidt for store. Okay. Et, to. Ja, jeg skal nok komme til brynene. Et, to. Et, to. To. Så er vi på den der. Og hvis jeg så hopper over til brynene. De skal rejse. Det er bare, når jeg kigger på de watts, jeg har fundet, så er de som regel gemt fra brillerne. Vi skal ligge parallelt, så vi skal altså over i dem her i stedet for. Sådan der. Hey, det er jo champ. Ser vi over i sådan noget her? Jeg vil gerne give ham gråt tøj, men hvid er nok det tætteste, vi kommer. Ah, kameravinklen. Og jeg kan høre det. Champion of. Jeg tror bare, jeg kalder champion. Så har vi zone og champion. Så er det bare mig. Og vi skal lige have lavet. Er det sådan der? Han er champion her omkring. Nu er du så at tage hatten af. Solen ligner en hobo. Ja, ja, men nu er det så det her Mi, vi snakker om. I hvert fald have noget skæg. Og jeg skal også have. Sådan der.
Hvad mangler jeg? Er din bryn ikke mere runde? Er det det? Så vi er måske over i den der. Er jeg sympatisk nok til at have den slags? Hey, hvad så? Kommer du tit her? Rar. Og så en lysere farve. Jamen ved du, det kan vi sagtens klare. Oh, der. Vi er over i en... Det er nærmest rød. Er sådan noget der? Og så for lyst. Hvad med øjnene? Er det, som de skal være? Titi, har du mulighed for at lige kigge med en gang? Kan jeg pause min bonus? Jeg det er... hvad for nogle øjne, der vil passe bedst? Hvem laver vi? Det er mig. Det er dig. Og der er også en side 2. Du skal bare sige til, hvis du vil ned og se dem. Dem eller dem der? Hvad for nogen? Dem der. Dem der. Eller? Dem der. Lige der, hvor jeg peger. Ja, der er lige delay.
synes Teddy's Mie ligner ham. Det er den skækkede mand, som nikker godkendende, du ved. Den der meme. Hvad for en meme? Prøv lige side 2 igen. Darlik, du må lige linke den på Discord eller sådan noget, sådan så jeg ved, hvad det er for en... Fordi hvis det er den, jeg tænker, så er der slet ikke fuld skæg nok. Næst sidste række. Nummer 3. Måske... Hvis... Nej. Jeg er uenig. Det var venstre, det er den der. Nej, den Jonesy foreslog før. Det var den der. Og så, ja. Den der, ja. Men er den ikke for smal? Har jeg så smal øjne? Du har ikke sådan store runde øjne i hvert fald. Kan du gøre dem mindre? Skal du vælge de forkerte? Hvad kan den ene til venstre? Den der? Ja. Den der. Kan du ikke lide, hvor brillerne står? Det kan jeg sagtens. Og så måske lave øjnene større også, eller... Det er bare en enkelt trin. Det synes jeg ser mere rigtigt ud. Ser det mere rigtigt ud? Det synes jeg. Er I så enige om, at det her, det er streamerholdet? Fordi at det bestemte folk. Jamen, der har vi streamerholdet til, at når der skal spilles Miitopia. Synes jeg ser meget sur ud. Jonesy siger, har du set champen spille, Gigi? Så hvis vi gør sådan der. Det er jo ikke Salty Zone, det er jo Puck Zone. Champen ser så ud, fordi han klager over kameravinklen. Det må du da kunne forstå. Vi stopper her. Og siger, nu har vi i hvert fald gjort det her.
Og så kan vi jo kigge på, om der skal lave rettelser på mandag, når der skal spilles Miitopia. I mellemtiden, husk, at I kan følge os på Facebook. Jeg ved ikke, om der er en decideret Facebook-kommando. Det er der sørme. Der er også Endcast. Og åbenbart, hvis man skriver Endcast, så går den over til Discord. Og ja. Hvis jeg laver en Miitopia-kanal på Discord, lægger jeg et billede. Det er en aftale. Tal med Zone om det. I mellemtiden så vil jeg gerne sige tak, fordi I kiggede med. Og så håber jeg, I får en fantastisk mandag aften. Ha' det godt.